Hvad gør man, når en almindelig rynkecreme ikke længere slår til? Vælger det seneste fremskridt. L'Oréal's laboratorier har udviklet Plenitude Revitalift med dobbelt effekt. Fast hud plus pleje mod rynker. 1. Med brug retinol A udglatter Revitalift rynker på mindre end 2 uger. Min hud er mere glat. 2. Med parielastin giver Revitalift huden fasthed. Min hud er blevet mere fast. Som om huden har fået et løft. Plenitude Revitalift fra L'Oréal udsætter hudens ældningstegn. Electrolux opvaskemaskiner. Nu også med skåneprogram. Electrolux. Intelligens bag designet. Hvad skal der til for at tabe sig de overflødige kilo? Endnu en sultekur. Stenhård aerobic. Kedelige kalorietabeller. Eller knastørt pulver. Du kan nøjes med Suchan. Den kinesiske slanketi. Drik Suchan hver dag, så kan du spise helt normalt og alligevel tabe dig. Suchan. Slank. Uden at røre en finger. Påsken er gul vejr. 10 millioner til 7 rigtige på lørdag. I Lotto. Tidligere blev min hud ofte tør og irriteret, når jeg tog brusebad. Al hud, uanset hudtype, har en naturlig pH-værdi på 5,5. Nogle showergel har en højere pH-værdi, som kan gøre huden tør og irriteret. Datosan pH 5,5 showergel har derimod samme pH-værdi som huden. Det betyder, at huden bliver ren, samtidig med at bevare sin naturlige fugtbalance. Datosan pH 5,5. Det rigtige navn for sund hud. Nu på video. Lucy troede, hun havde fundet manden i sit liv. He's in a coma. Who's she? She's his fiance. Se Sandra Bullock. Spoken to her. Og Bill Pullman. You haven't met Jack yet. Mens du sov. Vil du se mere? Se den på video. Hvad er det? En del af min nye sundere livsstil. Sundere livsstil? Første skridt. Kellogg's All Brand Flakes. Fiberrig morgenmad. Det smager jo godt. Kellogg's All Brand Flakes. Masser af fiber fra fuldkornshvede og ekstra glid i grove, sprøde flager. Betyder din nye livsstil så også, at du begynder at løbe på arbejde? Nemlig? Ja, ja, Martin. Et skridt ad gangen. Kellogg's All Brand Flakes. Et skridt i den rigtige retning. Tja, håndværkere er jo ikke, hvad de har været. De er blevet meget bedre. Og de klogeste af dem er med i byggegarantiordningen. Se efter garantimærket hos din lokale håndværker. Jeg er et hus, mig bygge vildt. Pingvinblanding. Lækker blanding af chokofanter, tivolistænger, karamella, vingummi og meget, meget mere. Pingvinblanding. Et sikkert hit til dig og dine venner. En rigtig, rigtig pingvin. Hej, Anne. Flot hat. Jeg behøver den. Mit hår ser forfærdeligt ud. Se skinnene. Jeg troede, at min skældshampoo var en af de bedre. Du har brug for den nye Head & Shoulders. Den fjerner hurtigt skæld og gør håret flot. Ny Head & Shoulders skældshampoo fjerner hurtigt skæld. Selvom vi vasker håret en gang til med den almindelige skældshampoo, så er Head & Shoulders meget bedre. Se, skælden er væk. Kun smukt hår. Det ser flot ud. Hov, hvad med hatten? Nye Head & Shoulders. Den hurtigste vej fra skæld til smukt hår. Træstjernet præsenterer! Ja, vi har succes. Vi pynter og luner på hver en kold buffet. Det daglige brød må have træstjernet på, og vi får sig flere variationer. Der findes en tandpasta med calcium og fluor, der hedder Colgate Carieskontrol. Den er ikke til at skyde igennem.
Colgate Karies-kontrol med fluor i stedet for huller. Dansk Tandlægeforening anbefaler brug af fluortandpasta. TV3's Morten Korch-kavalkade starter påskelørdag med den første i serien af de udødelige Niels Bigård-film. Du ved åbenbart ikke, at du har et barnebarn. Der er han der ikke lyme. Et herligt gensyn med en virkelig klassiker. Jeg spekulerer på den dreng, der er nat. Det gør mig irritabel. Jeg synes, han er en rigtig lille mandfolk, så de kunne have grund til at være stolt af. Kampen om Niels Bigård. Påskelørdag kl. 21.